Hello, Jeppe. To tell the truth, was meeting. I have a meeting with engineers, and first of all, I want to say that they are very kind, open guys that are working now in Ukraine, in a frontline region. They are very brave because they are here. They do not receive payment, and they doing a lot of work to support Ukraine. So my my relationship with engineers are good. So I'm very thankful for their presence in our region, for their support. For now, we need to recover. We already recovered our critical infrastructure, but still we have lots of roommates that have needs to recover their critical infrastructure, such as water supply, such as medicine, and many, many other things. They're already helping, and in Ukraine and Nikolaev region, everybody knows about Denmark, about support of Danish people. And now, when they see them face to face, they feel the great support of Danish people. Also, engineers have high qualification, and they are now exploring such projects that will be very useful in our future. First of all, because of quality of projects, for example, quality of water, and treatment with waste, and many, many other things. So we need experience of Denmark in Ukraine and in Nikolaev region. No, because our Ukraine government and me, we are concentrating on the big problems. So the problems that will serve and if we will solve it, it will help a big amount of people. So the small villages that are not corresponding to to these projects, big projects, they need support now more. That's why I asked to go to the small villages, because it will be very, very important for them. And we already have experience with small villages. The day before yesterday, we was presenting your support from Danish people, 15 school buses, and one of the roommates come to me and says, "Thank you very much for Engineers Without Borders, because they're doing this. I feel that it is already efficient, and I think that we need to concentrate on this kind of relationship." First of all, you should know that your presence here and presence of your volunteers in here, especially on their vacations, it shows how your attitude to the situation in Ukraine and to our people. And people feel it, this support is sincere, not for money, not for benefits, some political, but this is just sincere support and help to our people. People feel it, and people, to tell the truth, loves Denmark, Danish people. I think we can find some project that Denmark already had experience in, and we can realize it in Ukraine, in Nikolaev region. For now, everybody is searching for such kind of a project, and I hope we already started lots of projects, but still there is always room for something more. So I hope that we will find other projects and will be cooperated in future, not only in support, but in cooperation, in business, and many, many other things. So experience of engineers for now, for our economics, is very, very important. I know that Denmark is one of the happiest nations in the world, and we want to. So if we will communicate, you can teach us how to be happy, we can show our positive attitude. But still, yes, we have a war in here, and everybody is tired, but still we try to live our full life. And that's why my message is that we are open people, we are kind, we are smiling, and we want to live in a happy country. So
If you will come, you will see it, you will know us better, and we will find how to work together in the future. As the mayor of Mykolaiv here in Ukraine, what is your relationship to Engineers Without Borders from Denmark? We have a really fruitful cooperation. They come to the city of Mykolaiv and they do some services. They always in contact with our staff. And what are the challenges, what are the problems that these Danish engineers could help you with? Well, first of all, after the end of the war, we will have a really big lack of people, of specialists who will be able to provide services on, let's say, scalable renovation and rebuilding, documentation and all the stuff connected to the rebuild of Ukraine. Actually, we need to think global. We need to rethink the existence of our city. We started to work on our master plan, but all the master plan is created from small pieces. And I think there are a lot of pieces that could be resolved by this organization. In which ways are the Danish engineers actually helping in this city of Mykolaiv? They have our city in different fields, like water supply, repairing of our destroyed or damaged social infrastructure objects like schools and heating facilities. So they are always there where they are in need. All the Danish engineers, they come here and work and help as volunteers. They use their vacation and so on. What do you think about that? We really value this. I mean, it's very valuable for us because when people do something, when they have to get the salary, it's one thing. But when people do it from their own heart, from their let's say, the spirit of freedom, and they want to help Ukrainians from all the existence, it's very important for us and it's very valuable. What are your dreams for future cooperation with Engineers Without Borders from Denmark? I think we need to increase this cooperation, and we need to exchange with our workers and our engineers and our employees with the experience and best practices of Engineers Without the Borders. Your message to people in Denmark who might consider to come here and help Ukraine and Mykolaiv, what would you tell them? I would tell that we will be happy to meet them here, to do as much as we can to secure their visit and to help them understand that Ukraine is a piece of Europe and we really need their help, and this help is very valuable and we are really thankful for that help that they provide us. Chef for ambassadekontoret i Mykolaiv, Jakob Toril Hansen. Hvordan begyndte dit samarbejde med Ingeniører Uden Grænser? Men det begyndte sådan set med, at Peter rakte ud, fordi han så, at Danmark har taget et særligt ansvar for genopbygning af Mykolaiv-regionen i Sydukraine. Og så rakte han ud og sagde, at de har 1400 frivillige ingeniører, som godt kunne tænke sig at engagere sig i genopbygning af regionen og give den et ekstra dansk islet. Og så gik der en måneds tid, og så stod han her på jorden, og vi var ude og kigge på både vandforsyning og elektricitetsforsyning og lossepladser og det ene og det andet, og lave et samlet overblik over, hvad er det, som Danmark vil kunne bidrage med. Og så startede det sådan set. Nu har Ingeniører Uden Grænser været i Ukraine og i Mykolaiv i godt og vel et halvt år. Hvad er det for en forskel, ingeniørerne kan gøre i Ukraine? Altså, den virkelig vigtige forskel, som danske ingeniører kan gøre, det er, at de kan bistå ukrainerne i den gradvise, lange og også svære, men dog støtte fremgang mod at blive optaget i EU, som jeg ser det. Fordi i sidste ende så handler EU, det handler om at kunne overholde miljøstandarderne og kunne forstå de teknologier og de indkøbsprocedurer, som man bruger i EU-landene. Og et af de mest
den vigtige bidrag, vi kan gøre til det, det er at støtte ukrainerne direkte med det med dansk faglig bistand. Nu står vi jo i en by, som, hvis man kigger bag, der ser ud som om den nogenlunde fungerer, men der er problemer med vandet, der kommer ud af anerne og elektriciteten i kontakterne. Hvad er det for områder, hvor ingeniørerne særligt kan hjælpe med? Altså, der er jo meget store forskelle internt i Mykolaiv-regionen. Nu står vi i hovedbyen Mykolaiv, sådan 500.000 mennesker, som jo oplever et befolkningsboom, fordi der er rigtig mange interne fordrevne, der kommer hertil, men også fordi, at ukrainerne begynder at vende tilbage til Mykolaiv. Vi har ikke noget rent drikkevand i hanerne. Det er faktisk decideret brakvand, det der kommer ud i øjeblik, fordi at rørledninger er ødelagt. Og vi har heller ikke en stabil forsyning af varme og elektricitet, for det er russerne fortsætter jo desværre med at angribe den kritiske infrastruktur. Så det er de problemer, der er i selve Mykolaiv by. Hvis man kommer lidt ud i regionen, så er der jo flere af de mindre byer, som har været under besættelse eller har været udsat for kamphandlinger, især tilbage i 22. Så der er vi jo, de udfordringer, man har derude, det er jo genopbygning i sin mest basale forstand af i første omgang sådan offentlige bygninger og private bygninger og virksomheder, som skal tilbage på nogenlunde normal fod igen. Når man ser på de behov, som civile ukrainere har, hvor er det så, at Ingeniører Uden Grænser kan bidrage sådan i hverdagen til at forbedre ukrainernes liv? Altså, jeg tror på, at Ingeniører Uden Grænser kan bistå med energieffektive løsninger på det helt lokale plan. Altså når man kommer ud i de mindre vandforsyningsselskaber i de mindre byer, eller hvis man kommer ud og kigger på offentlige bygninger, hvor godt er de isoleret, hvor energieffektive er de sådan overordnet set, så vil det kunne bidrage meget til ukrainernes levestandard, hvis man kan hjælpe dem med at nedbringe i første omgang omkostningerne til energi, el, varme, vand, og dermed få dem også i virkeligheden øge energisikkerheden på de steder, de er, fordi hvis forbruget bliver mindre, så er der også mindre, som russerne kan tage af, så at sige. Når jeg møder ukrainerne ude, særligt i de små landsbyer, så siger de, ja, vi har lidt strøm en gang imellem. Vi har lidt vand en gang imellem. Og det er så bestemt ikke vand, man kan drikke. Hvis du skulle beskrive sådan med danske øjne, hvad er det så for et liv, ukrainerne har her over 3 år inde i krigen? I en by i Mykolaiv med 500.000 indbyggere, så har vi et tilnærmelsesvis normalt hverdagsbillede. Altså folk går på arbejde, og børnene går i skole. Herinde er det lykkedes at få bygget shelters, således at folk kan sende deres børn i skole, også selvom at der er luftalarmer ofte. Når man kommer lidt længere ud, så bliver der udfordringer med for det private erhvervsliv i, at de simpelthen ikke har et stabil forsyning af den allermest de basale ting som elektricitet og vand. Og det er jo noget, som i sidste ende er et økonomisk problem, og som gør, at der er mange ukrainere lige nu, som sådan forsøger at justere, altså få det hele til at gå op med arbejde og bopæl. Lige nu så er der meget, der peger i retning af, at der er ukrainere, der forsøger at søge vestpå mod Vestukraine, fordi at forholdene er mere stabile der. Men vi vil gerne holde dem her i de regioner, som godt nok har taget meget skade, især i 22, da det var allerhårdest med kamphandlingerne her. Men vi vil gerne holde dem her for at sikre, at det ikke bliver et ingemandsland, at det bliver et sted, hvor folk fortsat har lyst til at bo i fremtiden. Lige nu der hjælper Ingeniører Uden Grænser fra Danmark med flere sådan konkrete projekter. De tester drikkevandskvaliteten i hele Mykolaiv-regionen. De hjælper med at bygge beskyttelsesrum på byens universitet. De hjælper også med vandforsyning i en børnelejr et stykke uden for byen ude på landet. Hvad tænker du om de der forskellige konkrete projekter? Jamen altså det er jo mange begge små, hvor at man får vist, hvordan du kan implementere gode energieffektive løsninger, som bliver udtænkt af dansk ingeniørfaglighed. Og forhåbentlig så bliver der mange flere af dem, men det er jo også mit ønske, at vi får noget, som vi kan pege på at sige, det var en god måde at løse drikkevandsforsyningen
til konkret den her mindre by, eller så videre, fordi så er det meget nemmere at duplikere det andre steder i Mykolaiv-regionen og andre steder i Ukraine som sådan. Så det vigtige for mig, det er virkelig det, at der kommer den der sunde danske ingeniørfaglige fornuft ind og kigge på, hvordan kan vi genoprette mest muligt, få færrest mulige penge og på den mest bæredygtige mulige måde. Du selv har mange års erfaring og indsigt i Ukraine og Ukraines problemer og behov. Hvad er det for særlige evner, Ingeniører uden grænser fra Danmark har? Hvad er det for særligt, de kan bidrage med, set med dine øjne? Altså set med mine øjne, så det, at de kan understøtte til at begynde med identificeringen af projekter, altså finde ud af, hvad skal laves i hvilken rækkefølge for at gøre en mindre by mulig at bo i igen. Og så derefter i at vurdere kritisk de teknologier, der skal anvendes. For der flyder rigtig mange, altså ukrainerne ved godt, at de ikke skal genopbygge Sovjet-Ukraine, men de har brug for indspark til, hvordan det så skal se ud. Og de har brug for det på et meget lokalt og konkret niveau. Og det vil sige, det er at hjælpe de små kommuner med at tænke lidt kreativt og lidt ud over den normale sovjetteknologi, som de ellers ville være gået i gang med. Og så vise dem, at det kan faktisk lade sig gøre at lave gode vestlige løsninger for penge, som er til altså for en pris, som er til at betale, og noget, som også er bæredygtigt i fremtiden. Så alt det, der er slidt og ødelagt, det skal ikke bare genopbygges, det skal faktisk både gøres bedre og mere effektivt og mere moderne. Vores devise er jo, at vi skal genopbygge grønnere, bedre og grønnere. Og det er jo en udfordring at gøre i et land, hvor rigtig mange af de ingeniører, der er her, det teknisk fagpersonel, der er her, ikke kender de løsninger, som man har i Europa og i Danmark. Det er derfor, men for os i virkeligheden, så er det er ikke bare et nice to have, det er et need to have at gøre det bedre, end det var før. Fordi der er en meget tæt forbindelse, ser vi jo nu, mellem energieffektivitet og energisikkerhed. Og derfor så er det ikke bare fordi, vi ønsker at gøre levestandarden bedre, det er for at skabe en langvarig bæredygtighed for de samfund, der er her. Og hvorfor er det så, der er brug for danske ingeniører? Kunne de ukrainske ingeniører ikke rykke ind? De ukrainske ingeniører kan rigtig meget, men de skal have noget sidemandsoplæring. Og de har brug for faglige sparringspartnere. Så det er jo ukrainerne, der skal genopbygge deres samfund igen. Men lige nu så har de brug for så meget hjælp fra lande som Danmark, som de overhovedet kan få. Jeg hører også, at de ukrainske ingeniører, de er her faktisk ikke. De er ude i fronten og kæmper. Det er korrekt. Altså, det er jo de mest eftertragtede personer ude i de militære enheder. Det er jo ingeniører, mekanikere, elektrikere og folk, som har det tekniske håndelag og faglighed. Og det betyder, at rigtig mange af de kommunale selskaber hernede i de mindre byer, de har simpelthen ikke arbejdskraft til at udføre mange af de projekter, som er nødvendige for at holde indbyggerne i de små byer. Det er en udfordring, som vi ikke kan gøre så meget ved, så længe at krigen står på. Vi kan bare gøre det, at vi kan hjælpe mest muligt med det, vi har af kræfter. Og det er så der, hvor frivillige danske ingeniørhænder gør en stor forskel? Der kan frivillige danske ingeniørhænder komme ind og gøre en forskel. Der er jo masser af hjælpeorganisationer i Ukraine. Er der nogle områder, hvor man kan sige, at Ingeniører uden grænser i virkeligheden kan noget andet end dem, der er her i forvejen? Altså Ingeniører uden grænser, kvæg, at de kommer fra store danske ingeniørfirmaer, konsulentfirmaer, nogle af de største danske produktionsvirksomheder osv. De kommer jo og har et andet blik på, hvordan man vil gøre tingene i Danmark, hvis man stod i en sådan genopbygningssituation, som vi står med her. I en hel del områder, så har vi faktisk mulighed for at starte fra et blankt stykke papir og gentænke, hvordan man opbygger vandforsyningen til en by. Og det, at der kommer danske ingeniører, som i deres daglige arbejdsliv er nogle af de bedste i verden inden for vandområdet, det giver bare en faglig kapacitet, som man næsten ikke kan betale for. Hvad betyder det i dine øjne, at
De danske ingeniører, der kommer her, de kommer helt frivilligt. De bruger deres ferier, deres fritid, deres afspacering på at komme og hjælpe i Ukraine. Det er jo en kæmpe glæde for mig at se det engagement, der er blandt almindelige danskere for genopbygningen af Ukraine. Ukraine, det er Europa. Det er en del af det, vi opfatter som os selv og vores europæiske identitet. Og det engagement, det er ikke bare fra politisk hold og vores regering og vores folketing, men det er almindelige danskere, som tænker dybt og grundigt over, hvordan de med det, de har af viden og faglighed og ressourcer og kapaciteter, kan gå ind og hjælpe. Og det er en kæmpe glæde for mig at se. Og jeg tror på, at det vi gør lige nu, og det som Ingeniører Uden Grænser gør lige nu, det er, at vi bygger bro til en fremtid, hvor Ukraine kan genopbygges på kommercielle vilkår. Og det kan Ingeniører Uden Grænser hjælpe med. Så hvordan ser du fremtiden for Ingeniører Uden Grænser i Ukraine? Jamen, jeg tror netop, at Ingeniører Uden Grænser som en hjælpeorganisation kan gå derud, hvor at det kommercielle erhvervsliv ikke kan være med endnu, enten på grund af sikkerhedsrisici, eller fordi der ikke er projekterne ikke er rentable endnu, eller der er andre overvejelser, som gør, at man ikke kan genopbygge på normal vis. Det, at ingeniørerne kan komme ud tidligt og identificere projekterne, foreslå de gode teknologier og de gode løsninger, betyder, at ukrainerne allerede nu kan lægge planer for, hvordan den store genopbygning, som kommer til at finde sted, når der er mere ro på, den skal finde sted. Og det er en kæmpe gave, at vi har den mulighed nu. Så der er ikke tvivl om, at der er rigtig meget brug for danske frivillige ingeniører på jorden her i Ukraine. Det er der, og jeg vil gerne understrege på jorden. Ukrainerne har brug for folk, som kommer her, deler vilkår med dem, ser, hvad ukrainerne står og bokser med, og forholder sig realistisk til, hvad man kan arbejde med de midler, de penge og de værktøjer, som er til rådighed nu ude i de små byer. Det, at man kommer på jorden og taler med folk i øjenhøjde, det er fuldstændig afgørende for den tillid, vi opbygger. Og det er den tillid, som det dansk-ukrainske samarbejde skal leve af i mange år. Så dit budskab hjemme til, hvis der er nogen, der lytter, det er, kom. Kom. Jeg vil være meget, meget glad for at se så mange danske ingeniører som overhovedet muligt her i Mykolaiv. Den danske ambassade står med åbne arme, og det gør ukrainerne også.